Hej med jer. I denne video der viser vi jer, hvordan man laver den modificerede Valsalva-manøvre. Det er vigtigt at understrege, at videoen her ikke kan stå alene, men skal ses i sammenhæng med den podcast, vi har lavet om emnet. Og har du ikke allerede hørt den, så sus ind på bloggen fomedic.org og hør den. Der kan du blandt andet også høre om fysiologien bag manøvren og om alle de tankeretninger, som manøvren vil kunne virke på. Når du har konstateret hjerterytmen og sikret dig, at der ikke er nogen kontraindikationer til stede, så er en af de vigtigste ting faktisk, at du får kommunikeret proceduren til både patient og din marker, så alle er på samme side. Niels, du har jo en hjerterytme, der kører alt for hurtigt, så om lidt så skal vi lave en øvelse sammen, hvor vi skal forsøge, om vi ikke kan få bremset den her rytme, så den ikke kører så stærkt. Det foregår ved, at du sidder, som du gør her nu, og så sidder du og puster i den her sprøjte i 15 sekunder. Og der skal du se, om du kan ramme 40 mm kviksølv heroppe på den her. Og du kan følge med hele tiden, du får lov til at holde den i hånden. Det skal du gøre i 15 sekunder. Og når du har gjort det i 15 sekunder, så bliver du lagt ned af min marker på ryggen fladt, og jeg hæver din ben. Og der får du også lov til det i 15 sekunder. Når de 15 sekunder er gået, så får vi dig op og sidde igen. Og Niels, du starter bare, når du er klar, så tæller jeg til 15. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og træk vejret normalt igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og stille og roligt kommer man op igen på plads. I videoen her, så får Niels lov at puste i det her hjemmelavede Valsalva-apparat, jeg har her. Det kan lige så godt være en 10 ml sprøjte, han puster i, hvor han forsøger at puste stemplet tilbage. Her til sidst, så er der lige et par ting, jeg godt lige vil nævne. For det første skal du selvfølgelig sikre dig, at der ikke er nogen kontraindikationer, når du forsøger dig med manøvren her. Hvad de kontraindikationer er, det kan du høre i vores podcast. Og så til sidst vil jeg også gerne lige sige, det er ikke et krav, men det er rigtig, rigtig fedt, hvis du under manøvren trykker på udskriv, altså kører en strimmel hele vejen af hele forløbet, fra patienten begynder at puste i fløjten, og til rytmen forhåbentlig er konverteret tilbage.